Dags. I dag er det Chili Carsten, og vi skal prøve noget nyt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve det, der hedder en fatali. Det her, det er en fatali. Og fatali, det er en Chinese, en dødstærk peber fra det centralafrikanske republik. Planten er cirka 60 cm lang, og det er cirka så langt, og den producerer store klynger til 7-8 cm. Den er i forsigtig familie med de grønne orange frugter fra habanero-familien. Som alle Chinese-typerne er fælles for disse er, at de er meget varmekrævende, og derfor trives bedst, når de er i drivhus eller lignende. Så det har Chili Carsten selvfølgelig fået i et lille chili-drivhus. Men den har en citrus amino ramo, det hedder en aroma, styrke, og ellers så nydes den rigtig stærkt. Den har en styrke 10, jeg har ikke så meget forstand på, hvad det er, så jeg har tænkt mig at tage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 styk i det hele. Og ja, jeg har hørt, at man skal lige dyppe dem lidt i vand, så det gør vi først. Det var der. Og så har jeg fået at vide, at man skal have lidt vand til det. Så jeg tænker, at det er jo bare i gang. Ja, meget citruslækre. En lille aroma. Ja, det er meget varmt, det her. Ja, og det sidste. Det er vandet.